Kender du de dage, hvor du finder et kondom på gaden og vil ønske, at det var dig, der havde haft det op i dig? Altså, ikke meget. Bare lidt. Haft et kort op i dig. Måske et dårligt knald i en baggård med Søren. Bare en, der hedder Søren.